Ja. Jeg tror, jeg filmer det live. Ja, det tror jeg også. Ja. Jeg filmer også. Okay, efter den der. Nej, fordi så kan han blive op af, hvis du den her. Ja. Okay, jeg skal bare ikke sætte den der. Du skal heller ikke sætte den der, du skal have den der. Jeg kan sætte den. Jeg sagde det, han gjorde det hver dag. Jeg vil ikke gøre noget. Jeg kan sætte. Sæt den der. Ja. Eller hvis vi vil, så kan jeg. Jeg tror, han bliver. Nej, ja, der. Det kan jeg godt. Ja, så kan vi ikke få det, fordi ellers skulle vi have fået alt der. Sæt den der. Jeg var ikke på, men skal det. Nej, nu sætter han. Du skal ikke sætte den der. Nej, Nej, du skal ikke sætte den der. Hvad fuck laver du? nej. Hvor skal jeg sætte den? Nej, vent lige. Jeg kan ikke så dumme. Nej, hvis jeg sætter den der. Du skal lade den blive. Hvis du kan se den her, ikke? Så kan vi gøre den rører op af. Men derfor, man kan altid dække den af. Men jeg kan altid godt bare prøve at sætte den der. Og så ser vi, om han lægger mærke til det. Hvis den nu prøver Nej, der. nej, det gør han ikke. Han ligger en eller anden plan, jeg håber. Okay, så sætter du der. Ja. Han kommer ikke til at vinde. Nej, jeg tror ikke, jeg kommer til at vinde. Fordi han kan ikke putte en der, og vi kan ikke putte en der. Hvis vi putter en der, så får han den der. Hvis han putter en der, så får vi den der. Ja. Så jeg kunne putte en her, og så ja. Nå. Jeg har lige afslået mit trick nu. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg kan vinde nu. Put den der. Ja. Vi har faktisk en chance for at vinde. Ja, fordi så putter han der. Oh. Hvorfor er vi så gode? Replay. Wow.